Så skal vi have styr på, hvem der kommer og kigger på den her nye plads, og hvem der eventuelt kommer og spiser. Og jeg har taget vores egne kameraer med, dem som vi sælger på Hunting Shop, og som vi også selv importerer og sælger til andre jagtbutikker i Danmark. Det er et fransk mærke, som hedder Numax. De har leveret kameraer og udstyr til hundetræning og til jagt. Alle mulige produkter i en hulens masse år. Den nye model her, der hedder P1067, det er et kamera, som kører på cloud og app-versionen. Det, der er fordelen her, det er, at man kan købe en gratis version eller en købeversion. Men der, hvor det skiller sig ud, det er, at det her, det kan ligesom nogle af top-end-produkterne også kan. Det kan sende live-videoer. Det vil sige, at jeg kan få en notifikation på mit kamera om, at nu er der dyr på pladsen. Det tager et stillbillede, sender retur til mig. Hvis jeg nu er meget nysgerrig, så går jeg ind på min app, så trykker jeg Live View. Så connecter appen direkte til kameraet og sender live lige så lang tid, du har lyst til. Selvfølgelig er det et spørgsmål om, hvor meget data man køber og ting og sager. Men du kan købe for 10 euro data ad gangen, og det giver 60 minutters live-visning. Så kan man selv bestemme, hvor lang tid man vil se. Generelt så ser man jo 10 sekunder, eller 20 sekunder, eller 30 sekunder, mens man optager det, og så har man det. Men det er altid nogle gange meget sjovt at se det live. Selve kameraet, det ser sådan her ud. Numax. Det er super let at sætte op. Men man åbner det. Der er batterierne i bunden. De kommer ud ved at trykke på knappen. Den putter man i. Det kan også køre på solcelle. Og Numax har en solcelle, som laver 6, 9 eller 12 volt. De passer til alle deres kameraer. Så en solcelle passer til alle kameraerne, selvom kameraet er et 6 volt, eller et 9 volt, eller 12 volt. Det stiller du simpelthen om inde i solcellen. Men det her kamera, det er super let. Du har en kode her, en QR-kode. Du tager din app, tænder din app, siger Add New Camera, scanner koden, giver kameraet et navn, og så er du egentlig kørende. Det man så også gør, det er, når man tænder kameraet i testen, setup, så starter den med at lede efter signal. Og så begynder den faktisk på de her LED-knapper at vise, hvordan tingene er. Den begynder at kigge på memory card, den kigger på signal, den kigger på batteri, og den kigger på, om din konto er sat rigtigt op, altså om din app har accepteret kameraet rigtigt, og om den allerede er i gang med at snakke med clouden. Og det ved jeg, det her gør lynhurtigt. Så kan man også trykke på synk, og det vil sige, at det man synker, så tager man et testbillede, som sender automatisk til appen. Det er nu, jeg satte det på et træ, som jeg mener er sådan nogenlunde lige ud for det hele. Vi har en aktivitetshøns, der står der. Midt for har vi træet, som der har fået turbo. Og over på siden, der har vi et lidt mindre træ, som der har fået fiskesduften. Jeg har tjekket her, at kameraet lyser grønt i alle knapper. Det vil sige, at det er klar til at sende en test. Jeg trykker synk, beder dem om at sende en test, og jeg kan se, at det står og blinker og gør klar. Det tager så nok lige et billede ud over det her, og så går jeg over og siger OK. Så nu er kameraet i gang med at synkronisere til serveren. Det, som der er det gode nu, det er, at hvis jeg tager min app, så kan jeg også sige, tag et billede nu. Det vil sige, at den kan tage et billede på hvilket som helst tidspunkt. Der kan du sende kommandoen til kameraet, og så tager den et billede. Det kræver, at kameraet bliver sat i det, der hedder real time. Fordi man kan sige, at det kun skal sende billeder hver 3. time, eller hver 5. time, eller et eller andet. Hvis man godt vil have muligheden for at kunne kontrollere kameraet hele tiden, så skal man sætte det til real time. Så kan man få at spare strøm, hvis det er sådan noget, og man ikke gider at have billeder af duer eller et eller andet, der er på en foderplads hele dagen. Så kan man sætte en timer. Den har 2 timere. Så kan man sige, at fra det tidspunkt skal den tage billeder i real time. Fra det tidspunkt, der skal den tage billeder i real time. Det vil sige, at man kan selv bestemme, hvornår den skal tage billeder. Nu har jeg sat duft op. Jeg har sat turbokorn og majs. Jeg har et kamera, der står klar. På et tidspunkt inde på vores Instagram og på vores YouTube, jamen der sender jeg den video, der kommer, som er den første video, der kommer, når der på et tidspunkt kommer grise.
Kameraet kan købes på vores webshop, thehuntingshop.dk. Numaxe, det hedder P1067 og sender live video. Knæk og bræk.